I dag der skal vi dykke ned i SD Kids historie og hvordan han blev kendt på hele 12-18 måneder. SD Kid er en britisk rapper fra Liverpool i England. Han er kendt for at være meget anonym og viser aldrig sit ansigt offentligt eller i sine musikvideoer. Der findes næsten ingen interviews med SD Kid. Han undgår presse, holder sin mystik intakt, hvilket har gjort ham mere interessant at lytte til. Der har været vilde teorier på nettet om hvem han egentlig er. Nogle fans har endda spekuleret i kendte personer, men der er ingen beviser, intet officielt er nogensinde blevet bekræftet. Han er interessant, fordi han skiller sig ud fra mængden. Hans accent, anonymitet og stil gør ham anderledes for flest andre rappere. Han føles ægte og samtidig som et mysterium. SD Kid har 15 millioner og 600.000 lyttere per måned. Hans største hit, Phantom, har 138 millioner lyttere. Så har han også andre sange, ligesom Four Raws, der har 91 millioner. Så har han Elvis Sandals, der har 86 millioner. Så har han to mindre sange, der begge to har 54 millioner. SD Kid begyndte officielt at lave musik i maj 2024. Det var her, han første gang udgav musik offentligt, da han lavede et remix af Black Beatles op på SoundCloud. Der findes ingen dokumenterede udgivelser under navnet SD Kid før dette tidspunkt, hvilket gør maj 2024 til hans officielle start som artist. I en tid, hvor alt handler om ansigt, navn og baggrund, vælger han det modsatte. Ingen interviews, ingen historier, kun lyd. Det svinger lytteren til at fokusere på én ting, og det er musikken. Hans musik handler ikke om perfektion, det handler om stemning. Som om ordene ikke er tænkt så meget over, det er bare blevet sagt. Og nogle gange rammer det hårdere end noget teknisk perfekt. Spørgsmålet er ikke hvem SD Kid er. Spørgsmålet er om man nogensinde behøver at fortælle det. Nogle gange er netop fraværet af svar det der gør artisten interessant. Der findes ingen officiel forklaring på hvorfor SD Kid bærer en maske. For mange artister er en maske enten et skjulested eller et symbol. Altså en måde at adskille personen fra musikken. En maske kan også være en comfort zone. Når ansigtet forsvinder presset også. Handler det ikke om hvordan du ser ud, men mere hvordan det lyder. SD Kid virker som en artist, der bevidst fjerner sig selv på spotlightet, og kun fokuserer på lyd. Der findes ingen offentlige beviser for at masken har noget at gøre med loven. SD Kid har sin helt egen måde at optræde på. Han lægger meget energi i det, springer rundt på scenen, og laver noget fed energi til dem der kommer og vil høre ham. Han giver mig lidt Travis Scott vibes, når han er oppe på scenen og optræder. Og man kan se hvordan han perfekt passer ind i miljøet og i rap undergrunden. Han vækstede også hurtigere på TikTok, Instagram og virale trends, da det hjalp ham enormt med at sprede hans musik ud hurtigt. SD Kid gjorde sit navn til et globalt navn med flere millioner lyttere i løbet af 12-18 måneder. Især drevet af hans 2025 udgivelser og sociale mediers viralitet. Han siger også i sin sang Phantom, "Cause I'm young, lit and I'm handsome". Det er et tegn på at han ikke er gammel overhovedet. Han siger også, "If he talks shit, then I bank him". Det er måske også et tegn på at han har været voldelig eller har begået vold i sit liv. SD Kids målgruppe er ikke alle, og det virker helt bevidst. Hans lytter er typisk unge, men det handler ikke om alder, det handler mere om mindset. Det er mennesker, der lytter mere for følelsen af viben, end for budskabet. Musikken behøver ikke at forklare alt, den skal bare ramme. SD Kids lyd taler ofte til folk, der holder tingene for sig selv. Dem, der ikke har brug for at råbe højt for at blive hørt. SD Kid prøver ikke at ramme alle, og netop derfor rammer han sin målgruppe endnu hårdere. For hans musik handler det ikke om at blive forstået af flest muligt. Det handler om at blive følt af det helt rigtige. SD Kid føles ikke som en artist, der prøver at blive forstået. Han føles som en, der accepterer at blive misforstået. Og måske er det netop derfor, at hans musik rammer dem, som den rammer. Måske er SD Kid ikke et mysterium, der venter på at blive løst. Måske et valg om aldrig at forklare sig selv. For i sidste